Jyderup tog onsdag den 27. maj imod Kalundborgs Danmarksseriehold. En svær opgave, som skulle løses af Jyderups Serie 3-drenge. Men de første 10 minutter viser hjemmeholdet dog gode takter, og på trods af at Kalundborg har masser af boldbesiddelse, præsterer Jyderup at holde dem fra scoringstavlen. Det blev dog ikke til meget frem af banen for det lavere rangerede hold. Små 13 minutter skulle der gå, før Kalundborg kom tæt på. Et knap så godt udspark og lige så tvivlsom en clearing giver udholdet en friløber mod mål, som dog bliver reddet. Kalundborg får nu mere og mere fat, og med et boldovertag på midten får de sat gang i en hurtig kontra. Og som forventet kommer Kalundborg foran 1-0. Tre minutter efter er det så hjemmeholdets tur til at komme tæt på, men først berøringen glipper, og man må forsøge sig med en aflevering ud med hjørneflade, som dog fører til et kvalificeret indlæg, men ender med en afslutning forbi. Efter 22 minutter skulle endnu et mål tilføres til regnskabet. Igen var det Kalundborg med en bolderobring på midten, som bliver sendt hurtigt afsted, og på trods af Jyderups forsvar er godt med nede, kan de ikke dæmme op for scoringen. 2-0 til udholdet. Kalundborg gentager proceduren bare 8 minutter efter med en hurtig aflevering, lidt bandespil, og bolden må hentes i netmaskerne igen. 3-0 til udholdet. Minuttet efter sender Kalundborg deres kant afsted, og med et lille lop får de en friløber, der dog løber ud i ingenting på grund af godt målmandsspil og en clearing. Anden halvleg skulle blive en lidt anderledes affære. Jyderup lægger ud med lidt hurtigt spil og får endelig trykket af udefra, dog lige på målmanden. På trods af at hjemmeholdet fik lidt bedre fat fra anden halvleg start, kan de ikke gøre noget ved Kalundborgs hurtighed og præcision, der her ender med 4-0-målet til glæde for de medrejsende fans. Fem minutter efter skulle en lang bold fra hjemmeholdet pludselig gå hen og blive til en stor chance for at reducere. Desværre bliver trækket for langt, og målmanden kan takle sig ud af situationen. Yderligere 10 minutter skulle der gå, før en stor chance skulle opstå. Kalundborg må lidt småspil ude foran Jyderups felt, ender med en afslutning på overlæggeren. En af kampens sidste store aktioner skal komme fra Jyderup. En dødbold ender foran Kalundborgs målfelt, og hjemmeholdets sidste skud må de desværre se gå forbi målet. Selvom kampen er ved at være ved vejs ende, skal publikum ikke snydes for lidt drama, og da en spiller fra Kalundborgs højre side forsøger at løbe fra Jyderups forsvar, må han ned og bide i græsset. Desværre på ulovlig vis, og dommeren peger på pletten. Kalundborg kan forøge den store sejr med et mål, men Jyderups målmand træder til den rigtige side, og med 2 flotte redninger i træk, kan han med sine holdkammerater sige tak for en god kamp
og tak for denne gang i pokalturneringen.